Okay, hvad så, drenge? Eller piger? I dag skal vi lave nogle saltomortaler, og det kommer til at være fedt. Ses derhenne. Sig når du skal. Nu. Okay, lav en til. Okay, følger du efter mig? Okay. Og så laver jeg lige den her herfra. Og det er lige, hvad skal det være? Hvad skal det være? Skal det være Superman, Gabriel? Eller hvad skal det være? Baglæns? Eller du filmer mig ikke helt? Eller jo, det gør du. Ja. Okay. Skal du følge efter mig? Det ved jeg. Løb. Du laver altid det samme. Kan du ikke lave noget andet? Kan du ikke lave et eller andet hop på Olaf der? Og min næsklør. Okay, om. Ej, Gabriel, det er ikke sådan, man filmer. Jeg filmer min mor og far. So what I see you have around 220, so you don't have enough, you still need like 55. But let's see how much you have. And then well, let's, yeah, but here, and then, okay. Or you have to have, but see if you just take that thing. Okay, min far sover. Men okay, tilbage til med saltomortaler. Ses. Og så kommer Gabriel her. Han løber. Han laver det samme trick. Og her, hold. Det er den her, jeg prøver at lande på benene. Okay. Så skal jeg lave side. Nej, nu laver jeg et backflip. Så laver en backflip. Den var god. Jeg prøver lige en gang til. Det var altså ikke med vilje. Og Gabriel, han kommer her. Løb. Den var god. Okay, nu laver vi de sidste saltomortaler. Først laver Gabriel en. Sig hej. Hej. Dab. Og så laver jeg en. Dab. Start. Go. Så løber Gabriel, han løber. Han laver den mærkelige headbop. Nu. Hvor min mor siger at grine. Og så gør jeg sådan her. Okay. Peace out, guys. Dab. Og så sidste dab. Gabriel, sidste dab. Dab of the kings. Dab.